Hej, i dag vil jeg vise hvordan man downloader Minecraft-modden Too Many Items. Så skal vi i gang. Det første du gør, det er at downloade modloader her. Jeg linker det bare i beskrivelsen. Og så venter vi lige her. Skip ad. Og så downloader. Jeg har i formen downloadet modloader. Men så det du skal gøre, det går ind på procent, app, data, procent, og så roaming. Så gå ind på Minecraft, bin, og så her er der en der hedder Minecraft. Så skal du åbne med WinRAR. Så åbner du den her. Sådan der. Og så skal du så rykke alt det her herind. Men det har jeg allerede gjort, så det holder jeg bare op med. Det gør jeg bare ikke. Og det du så vil gøre, det er at du downloader så Too Many Items. Så er det Too Many Items. Så trykker vi her. Lukker vi den der. Så venter vi. Skip ad. Og så den færdig, så skal du så upti. Nå, det kan godt være, hvis der er en meta indfjers Minecraft jar, skal I slette den, okay? Slet. Men jeg har den ikke, hvor jeg har slettet den. Nå, men det du så vil gøre, det er at kopiere alle de her filer, ligesom den anden, herind. Men det har jeg også i forhånd gjort. Men det burde sådan til være det så går vi ind på en verden her. Og så Too Many Items. Så jeg håber, at denne video har hjulpet jer. Ses senere.